Kan du høre det der? Ja, hvor pokker er det? Kommer fra borgen af. Det ser ud til, at den bliver angrebet, den her borg her. Ja. Som det er. Det ser ikke særlig godt ud, det her. Forstærkninger. Hvad? Ja. Ind herover. Ja, ja. Kom. Ikke så meget snak. Vi skal have noget andet klunds end det der. Vi er ikke forstærkning. Ikke så meget snak. Vi skal have noget klunds herinde. Det er godt, I er kommet. Vi har kæmpet med de her zombier i flere dage. Okay. Der er diamantarmor herovre. Kunne du høre det, Pumba? Ja. Det lyder til, at der skete noget udenfor. Hvad sker der? Vi kommer! Vi kommer og hjælper dig! Hjælp! Ja. Hvor kom de fra? De kommer herudfra. Op for helvede. Der er mange her. Jeg brænder. Der er masser af dem her. Ja, for pokker dig. Springmand er også nu her. Nej. No. Vi mister en af mandene. Pokker. Vi må kæmpe videre på dem. De kommer herovre fra. Der er nogen herude ved... Hvad hedder det? Ved... Hvor? Der er en herinde i smiden. Fuck. Dræb ham. Han har et stykke kød. Dræb ham. Der er... Vi mangler dem her. Det er det her, der er så... det er gået helt galt herude. Hvad så? Hjælp mig, hjælp mig. Wow. Ja, mand. Jeg skal lige have noget at spise først, mand. Det er virkelig gået vildt for sig. Ja, men lad os begynde at komme ind på borgen igen. Der er sikkert nogle andre steder, der har brug for hjælp. Jeg kan se der. Der er en zombie også her. Han skal dø. Fiver! Sådan. Ja. Der er flere her, mand. Jeg er her med shop. Nak dem. Jeg vil være død, mand. Sorry. Jeg rammer dig. Satan. Ja, men det er egentlig svært. Wow. Det er det sidste. Thank God. Nå. Hvad så nu? Skynd jer! Der er brug for hjælp ind i tonsalen. Pas på! Der er en creeper bag ved dig. Fuck. For pokker os. Lad os skynde os komme afsted. Ja, zombier. Død for pokker. Der var zombier der også. Hvad sker der her, mand? Der er en lille en også nu. Har du. Au. Tag med tungen, for pokker. Der er en lille. Jeg kan ikke nå. Vent, lad mig lige komme op. Sådan der. Fuck. Der bliver bare ved. Det er sådan en speciel en, som det var. Giv dem nogle krits. Er du okay, Pumba? Ja, jeg har det fint. Hey, hvor er det sindssygt, det her. Sker der her? Det ser ud til at... Au. Hvor du ramte mig? Sorry. Jeg skynder mig op igen. Hvor er der så mange monster her, mand? Lad os skynde os ind. Op for satan. Glæd ud af mit
Trolhus. Hey, I to. Hjælp mig med de sidste. Ja, ja, selvfølgelig. Det holdt hårdt. Er du okay? Nej. Hey, jeg har det fint. Hvad med jer? Ja. Jo, vi har det helt fint. Hov, hvad var det? De trængte igennem muren. For pokker det også. Hjælp mig med at fjerne dem. Ja. Skynd os. Lad mig tage dem. Nej, jeg har mistet mit sværd nu. Det er gået i stykker. Jeg må tage et andet sværd. Ej, det har ellers kæmpet mig. Kæmpet godt for mig. Lad mig tage dem på afstand. Det er nemmest. Okay. Er du klar? Jeg har et sværd, hvis det er. Jamen, jeg... Jo, jamen, det vil jeg gerne. Ja. Jeg er i gang med at nakke den fuldstændig. Okay. Jeg tror... Du må drive dem fra min borg! De kom igen. Der er en her. Se, hvor er der ellers nogen? Der er flere monster. Ja. Ude fra min... Der er en her. Riese! Ja. Kom, så er den. De er også herude. Oh shit, de har sendt creeperne afsted mod os. Oh! Dem og deres creepers. Fuck. Shit, man, de har en helt army herude. Der er også herude, de har sendt, de har tilkaldt skeletterne også, for fanden også. Creeper! Ja, hjælp mig. Jeg er såret, jeg skal have noget spis. Lige bort fra min bag! Drenge. Hvad? Der er en her creepers. Oh shit. Må se. Oh fuck, det var ikke smart det der, Bumba. Det var lige være galt det der, det ved du godt. Bort, kujoner! Skal du have mad? Nej, jeg er klar. Godt. Sådan der. Yes. Er det de? De fordriver! De forsvinder faktisk. Der er der hvor? Lad os se, om byen er helt sikker. Er der ikke? Der er ikke flere mennesker. Fantastisk! Der var en mere her. Han prøvede lige at være sneaky her i... Ude for vandet. Endnu en gang. Lykkedes det ikke for de zombier at komme igennem. Thank God. Hvad skete der lige der? Det er den de døde her. De døde her. De har prøvet at trænge igennem lige siden vi har lavet udgravninger. Okay. Mm. Nede i de her tunneller hernede. Okay. Kan vi eventuelt få noget at spise, måske lige få lov til at måske celebrere at vi har vundet den her kamp her. Det kan snildt lade sig gøre, I er jo mine helte. Ja. Sid ned. Ja, tak. Mange tak. Jamen, hvad gik det ud på alt det der? Har du blevet angrebet før, eller hvad? Jeg er blevet angrebet, som sagt, 3 nætter i træk om mange nætter. Og det har sket, der stod på mange nætter. Men den her gang har alt været så slemt før. Hold op. Det hele er sket efter, vi har lavet udgravninger. Og jeg har en tanke om, at det er den sten deroppe, der er en årsag. Den sten der, den ligner faktisk en sten, som vi er på jagt efter. Ja. Vi samler på sådan nogle sten her. Nå. Så vil du have noget imod, hvis jeg gik op og tog den? Be pænt. Altså, egentlig ikke, for den har voldt mig så meget smerte over min borg, at det må være på tide at give afkald. Yes. Ja. Nu siger du udgravninger. Ja. Hvor har I fundet den sten henne? Har I fundet den i udgravningen, hva'? Ja, vi har fundet den nede i udgravningerne. Dem? Har I fundet flere? Ja, der var vist nogle flere dernede. Det lyder meget interessant. Det er i hvert fald, hvad rapporterne siger fra mine mænd. Dine mænd? Kan vi få hjælp eventuelt i byen til at finde ud af, hvor de sten er? Muligvis, ja. I kan spørge smeden hernede, med murens start, okay. Hvor det er et andet sted, muren er sprunget, der kan I muligvis få svar. Han har været en ledende del af udgravningen. Okay, spændende. Vi siger tak for stenen. Ja. Det er mig, der takker. I kom som sendt fra himlen. Og for rustningen. Ja, det siger vi også tak for. Det er mig, der takker, som sagt. Ja.
Jamen, jeg tror, jeg er klar igen. Nu har jeg fået lov til at sidde ned og slappe lidt af og så videre. Tusind tak for og jeg håber selvfølgelig, at ikke det aldrig det her vil ske igen for dig. Det er selvfølgelig. Det håber jeg også. Det er en super nederen idé. Det er mig, der siger tak. Spirit of Dawn og Peter Puma. Godt. Selv tak. Vi smutter nu. Jamen, hej. Hey, mate. Ja. 12. Hold da kæft, mand. Og så er der en lige i nærheden, vi kunne se minen herfra. Men nu skal vi altså lige se, hvordan vi kommer ned deri. Så han sagde, det var noget, han sagde, at... Der skulle være en smed. Der skulle være en smed her. Oh, de angriber sgu lidt endnu. Hvad sagde de? De har ikke helt, der er nogen af tropperne der, de ikke helt fået nok endnu. Skal bare have en bøllebank, skal de. Oh, jeg tror sgu smeden er der. Ja. Lad os prøve at se, om de overlevede herinde her i hvert fald. Ja. Duk, duk. Hallo. Hey, du overlevede. Er det overstået? Fantastisk. Ja, det er det. Ja. Oh, ja. Vi fik dræbt dem alle sammen. Puh, sikke en hektisk aften, hva'? Ja, det var godt nok lidt vildt. En tredje streg. Nå, hvad kan jeg hjælpe jer med? Jamen, vi blev sendt til af kongen. Nå. Vi fik at vide, at du har været på en ekspedition i en mine, nærliggende mine. Nå, mine, ja. Nå, hvad med den? Jamen, det er fordi, at vi har fået en sten fra kongen nu, og vi er på jagt efter, hvad hedder det, flere af dem. Ja. Der skulle nok være nogen dernede, jo, umiddelbart. Hvad rapporterne siger i hvert fald, burde der være nogen dernede. Mm-hmm. Fantastisk. Okay. Cool. Vi vil egentlig gerne høre, om du kan vise os vej derhen til. Ja, det kan jeg da sagtens. I skal bare ind over bakkerne her, hvis når I kommer ud af porten herover, så bare ind over bakkerne. Okay. Så burde I kunne finde det. Cool. Var det det, eller? Og det ved jeg ikke. Jo. Nu er du smed. Kan du eventuelt gøre et eller andet med vores armor? Ja. Det kunne vi måske godt finde ud af. Men så stik mig da noget. Hvad var jeres rolle i Jamen, vi kom faktisk lidt tilfældigt med vores båd tæt på. Og vi kom bare egentlig bare forbi, fordi... Nå, tilfældigt? Så det var jer, der kom til undsætning? Yep. Ja, det var det. Ej, må jeg have lov at sige tusind tak for jeres hjælp. Det er jo grundet jer, at vi overhovedet overlevede jo. Jamen, tak. Og lad mig da tak på den måde ved, at det her, det bliver på min regning. Nå, ja, okay. Det er da fantastisk. Jamen, tusind tak. Jeg skal en tur, mens han... Jamen, lad os gå udenfor. Lad os gå i stedet for, at vi... Ja. Jeg lukker lige her, sådan der. Hey, det han sagde, det var over de bakker der. Over de bakker? Var det herover eller hvad? Det var herover eller sådan? Det vil jeg tro. Ja, fanden. Det er godt nok et flot sted, det her, synes jeg. Det er det. Virkelig, virkelig flot sted. Hvad sker der på med, når det er, vi får de 14 blokke? Vi er så tæt på nu, altså, hvad sker der? Det eneste, jeg ved, det er, at der muligvis skulle være noget med et kort det sidste sted. Ja, når vi finder den sidste blok, så skulle der være en guide til nøglen. En nøgle? Ja. Jamen, det bliver super spændende. Det gør det. Jeg glæder mig så meget. Altså, det er snart jul også. Det er da helt fantastisk, mand. Ja, det er det. Det bliver så fedt. Ej, jeg glæder mig til at komme tilbage til hytten. Og bliver det ikke fedt? Så skal vi lave helstik pattegris, og vi skal lave græserede æbler. Og æbleskiver også. Ej, det bliver så godt. Hey. Var det... Et sæt. Hej med damer. Til dig. Hallo. Og til den bjørnepuffende ven der. Ja. Oh, det var lige... Sådan der. Beskyttelse 4. Hold da op. Ildbeskyttelse 4. Beskyttelse 4. Beskyttelse 4. Jeg mangler noget her. Ja. Jeg mangler på buks. Værsgo. Nå, du taget min buks. Hvad sagde du? Tager mine bukser igen, du? Ja, jeg elsker dine bukser. Giv mine bukser. Så. Jeg har ikke fået mine bukser endnu. Giv mig nu mine bukser. You need your pants. Ah, mand. Sådan der. Lad mig lige prøve dem på her. Skal lige se. Sådan der. Ja, de passer sgu da. Oh yeah. Vi skinner det hele. Jeg er imponeret over, at du kunne få dem hen over skoene der. Aha, hvor sjovt, man. Ja. Nå, tak. Super tak for hjælpen. Det er mig, der takker. Hele byen står i gæld til jer. Men var det over de der pakker derovre?
eller sted herover eller hvad? Det var ude her, og så over bakkerne. Måske okay. Mod øst, så burde I kunne finde det. Okay, fint. Yes. Jamen, vi vil tage afsted. Tusind tak for hjælp, og... Det er mig, der takker. Og fortsat god dag. Held og lykke med det, søger. Yeah. Mange tak. Ej, her kunne jeg godt tænke mig at komme igen. Ja. Det er altså nogle venlige mennesker. Det er nogle virkelig venlige mennesker. Det var det. Det var herovre et sted, var det ikke det? Jo, det synes jeg. Det var et eller sted herovre, altså. I hvert fald en masse bakker her, sådan lidt. Venlig. Det var lige jo galt, det der pumpe. Jeg tror sgu, vi har fundet minen.